Måske er der mere i vente for dem. Jeg har Nu kommer Margrethe simpelthen og henter sit billede. Hvis Margrethe kommer, så begynder jeg at tude. Jeg begynder simpelthen at tude. Hendes Majestæt er ankommet. Hendes Majestæt. Dronningen. Ja. Goddag, Daisy. Jeg blev meget, meget duperet over, at Hendes Majestæt, dronningen, hun ville komme til den her fest. Og det blev os, der blev valgt til at holde festtalen i aften, er jo ganske naturligt. Jeg synes påfundet med den royale tale fra dronning Margrethe er helt genialt. Vore kære Brian Rice, eller Brian, som vi jo foretrækker at udtale det. Det er vort inderlige håb, at de vil komme og underholde til vor fødselsdag, hvor hans kongelige højhed prins gemalen personligt vil stå med slangen i hånden og sørge for, at kaskader vil overriste dem, så de atter kan gentage deres store succes. Jeg ser billedet for mig af prins Henrik, der står klar med slangen i hånden og laver det her sådan, regnvejr, som jeg så skal stå og synge i til dronningens 70-års fødselsdag. Det er et smukt billede. Noget, jeg lige skal overveje. Og Anna får også en tur. Fru Thyssen. Ingen anledning end denne kunne vel være bedre til at afsløre, at vi i årevis havde et stort og brændende ønske om at få dem til svigerdatter. Det sad lige i, altså jeg blev helt charmeret. Pia kan jo det der med charme. For jeg tror ikke på, at den tale ikke er godkendt af Pia Kjærsgaard. For os er de indbegrebet af en dansk skønhed. Blond, smilende, tilbageholdende og afdæmpet. Afdæmpet, det er det største humbug, jeg nogensinde har hørt. Hun taler, og røven går. I aften har vi også den glæde at træffe Kim Martin Lyngvild. Kære Chimotin, for mange vil det sikkert komme som en overraskelse, at de, præcis som os, interesserer dem brændende for arkeologi. Og sammen med dem har vi gjort nogle af vores mest spændende fund. Man bliver altid lidt stolt over at blive nævnt i en tale, og især når det er dronningen selv, der siger den. Vi mindes det dejlige tandsæt, vi fandt, og som vi for nylig sendte over til vores fætter Grev Ingolf på en eller anden parling. Til glæde og gavn. Ved afskeden får Jim realiseret en fantasi, han har gået og gemt på. Lina, det var da voldsomt. Det er fuldstændig ligesom Nicolaj. Tak for jer, og få så rigtig god fornøjelse. Tak. Det var et godt indslag. At hun har tid på sådan en travl. Onsdag aften. Ja, jeg tror, det var sådan lidt en overraskelse, og det skulle det jo også være. Fordi jeg tror, de havde regnet med, at nu stod der så et billede af dronningen, og det var så det.